dag skal vi ud og skyde, så vi kan se. Og så får vi lige lidt instruktioner her. Det er spændende. Jamen det er bare skide godt jo. Hvornår kom det interesse for jagt, og hvordan? Jamen det gjorde den vel dengang jeg blev født. Hvad er det, du godt kan lide ved at blive jagt? Det er vel at komme ud i naturen og være i et med naturen. Det er også spændende indimellem, at hvis der kommer noget vildt, så man kan få noget med hjem. Hvor tit går du på jagt, og hvad går du konkret efter et dyr? Jamen, det vil sige, at i min barndom, der gik jeg rigtig meget på jagt. Der var jeg afsted sådan flere gange med andre muligheder. Ja. Lidt ældre, må jeg sige. Gammel. Ja, hvad synes du? Nej. Så går jeg simpelthen på jagt, når der byder sig en rigtig god jagt, en rigtig god lejlighed. Ja. Jeg går lidt efter at få naturoplevelsen, og jeg går efter de gode jagter, hvor der er en god høj etik. Hvornår tog du jagttegn? Så snart jeg på jagt har jeg begyndt at gå til aftenskole der. Ja. Året før jeg fyldte 30. Hvad skal man gå for at jagttegn? Jamen så skulle du kende de der dyr, der er i dansk natur, som man må skyde på. Og man skal også kende nogle af dem, man ikke må skyde på. Og så skal man lære noget om sikkerhed. Sikkerhed det er jo helt og alt noget på jagt. Og hvor er det, man får adgang til det? Jagttegn, det er først og fremmest som på jagt med en jagtgevær, som havgevær, som spreder havn. Ja. Er man så heldig, når man har nogle steder, hvor man kan få lidt større, så kan man også få til at sætte rifle. Det kræver så en selvstændig rifle på ved siden af.